Vidste du, at man i mange afrikanske lande har ret så udviklede skoler, men at disse skoler kun ligger i de større byer, og at de studerende derfor går fra landområderne over 12 km hver dag for at gå i skole? Med dårlig næring og i tyndslidte sko tager denne tur al deres energi, så de ikke kan fokusere på skole og udvikling. Det betyder for mange, at de ikke får den uddannelse, som de ellers havde mulighed for. Det problem vil vi gerne løse. Konceptet hedder Free Bikes, og det fungerer således. Her ser du en free bike. Virksomheder har mulighed for at få en reklame i cykelstellets trekant. Herefter deler vi cyklerne gratis ud til studerende i København. De studerende cykler rundt i et år, hvor cyklens reklame bliver set overalt i de københavnske gader. Når året er omme, leverer de københavnske studerende cyklerne tilbage til os, og vi sender dem til Afrika med skib. I Afrika deler vi cyklerne ud til afrikanske studerende, som med deres cykel kan komme i skole og få en uddannelse og dermed et bedre liv. Dette er kun muligt med din hjælp, så hvis du er en studerende, som vil have en gratis free bike, eller en virksomhed, som vil reklamere grønt og socialt ansvarligt i København, så gå ind på www.freebikes.dk.